Den næste er med. Det er Michael, der er på billedet, Jeg kan ikke rigtig se, når det lyser godt vel. Sådan der. Det gør ikke noget sådan med. Alle hotdog. Ah, sådan. Og kig på ham. Den har jeg også på. Den har du også. Stensikker på, at I alle kender.